Bevis for, at parameterfremstillingen kan opskrives således, og det gælder både i plan og i rum. Og her har jeg tegnet en linje, hvor vi kan se retningsvektoren her, den har jeg lige glemt at skrive, retningsvektoren, punktet P og punktet P0. Og det gælder, at punktet P, det ligger på linjen, så det vil så sige, at den vektor, der fremkommer fra P0 til P, fra P til P0, den her vektor, den må være parallel med retningsvektoren. Og det kan vi altså opskrive således her. Og det er jo fordi vi ved, at hvis en vektor er lig en anden vektor ganget en konstant, så er de parallelle. Det vi gør nu, det er, at vi lægger en vektor til på begge sider af lighedstegnet. Og den vektor, vi lægger til, det er en vektor, der går fra origo til P. Origo til P0, undskyld. Og den opskrives således. Og det her på venstre side, det kan vi så omskrive ved hjælp af indskudsætningen. Og indskudsætningen, den lyder, at vektor AB plus vektor AC er lig vektor BC. Og i det her tilfælde vil det så være, at vektor OP0 plus PP0 er lig OP0. Så derfor kan vi, ikke OP0, OP. Det kan så omskrives således. Og der er stadig det samme på højre side af lighedstegnet. Sådan der. Ja, og nu kan vi så omskrive det her til vores udgangspunkt, det vi skulle bevise. Fordi OP, eller vektor OP, er jo bare en stedvektor til punktet P. Og OP0 er bare en stedvektor til punktet P0. Og K, det er jo bare en konstant, den er faktisk T. Jeg skrev den bare forkert i starten. Ganget med retningsvektoren, som bare opskrives således. Og dermed er det bevist, at parameterfremstillingen kan skrives således. Ja, og nu vil jeg bevise et plans skæring med en linje. Og vi har en plan her, som er alfa lig 3x minus 7y plus 4z plus 125 er lige 0. Og så har vi en parameterfremstilling for linjen M, som vi beviste heroppe, at hvordan man kunne bruge parameterfremstillingen til at fremskrive en linje. Det man gør, det er, at her i parameterfremstillingen, der kan vi få et udtryk for x, vi kan få et udtryk for y, og vi kan få et udtryk for z, og det udtryk kan vi indsætte i planens ligning. Så vi lige 3, og så indsætter vi så x, så det er 2 plus 2t minus 7 ja, og så kan vi gange ind i parentesen, så vi får 6 plus 6t minus 28 plus 7t minus 28
plus 7t plus 4 gange, så det må være minus 28. Minus 28. Sådan. Og reducerer vi det her, så får vi 25t plus 125 er de 0. Og så kan vi isolere t, så vi får t er lige minus 3. Da man trækker, eller da man minuser med 125 og dividerer. Yes, så har vi nu en værdi for t, og vi kan så finde skæringspunktet ved at indsætte det i t som konstanten her, minus 3, og gør vi så det, så får vi så vektoren minus 4, 7 og minus 16. Og det er altså så stedvektoren til skæringspunktet, vi får, og dermed er det også koordinatsættet for skæringspunktet.